Først og fremmest velkommen til, og tak fordi I havde lyst til at deltage her i vores webinar i dag. Mit navn er Simon, og med mig har jeg Kasper, og i dag der vil vi fortælle lidt omkring Cevea, et projektstyringsværktøj. Og hvorfor snakke projektstyring og tidsregistrering generelt? Jamen, i dag der er der kommet en ny lovgivning i forhold til tidsregistrering, så mange af os, som der ikke før måske skrev vores timer ind, vi er faktisk forpligtet til at gøre det i dag. Og hos mange handelsvirksomheder og så videre, der snakker vi rigtig tit om automatisering og AI og machine learning, som der kan hjælpe virksomhederne med at være mere effektive. Men os, der lever af timer som os selv, vi er et konsulentbureau, så timer er jo vores salgsvare, kan man sige. Og det gælder jo i rigtig mange andre brancher også. Og der er det jo tiden, der er det mest vigtige. Og derfor så bliver projektstyring eller projektledelse også vigtigere og vigtigere i mange af de her virksomheder. Så i dag skal vi fortælle lidt om Cevea, og du må gerne lige dele PowerPointen her. Yes. Og Cevea, det er ikke kun tidsregistrering. Selvfølgelig bunder alt, hvad vi laver i Cevea, sig i tidsregistreringen, men det er meget mere end det. Det er et decideret projektstyringsværktøj, så vi kan holde styr på vores projekter. Både vores interne projekter, men også dem, vi måske i sidste ende sender ud til kunden, eller vi laver for vores kunder. Det kan være fastprisprojekter, det kan være projekter, vi fakturerer løbende eller efter milestone. Det hele kan vi håndtere direkte inde i motoren i Cevea her. Vi kan faktisk starte allerede før projektet, nemlig med vores salgssager. Alle de her leads, vi har, og kunder, som vi går og arbejder på, om vi skal være dem, der udfører deres projekt eller ej, den tid er det de færreste, der faktisk registrerer, men er egentlig en meget, meget vigtig indikator på, hvor meget tid bruger vi egentlig i vores salgsfase også. Så derfor i Cevea er der egentlig indbygget en form for CRM-system, hvor vi kan oprette de her projekter og løbende holde øje med dem, lave vores aktiviteter og registrere vores tid på dem. Til sidst, hvis vi får projektet her, så opretter vi jo vores tidsregistrering herinde, og vores leverandørfakturer kommer over fra vores økonomisystem, og så i sidste ende kan vi så sende den her faktura afsted til vores kunde. Alt sammen under et og samme sted. Så et grafisk overblik herover, hvad Cevea er og hvad det kan. Som sagt, vi starter op i venstre hjørne heroppe med CRM og salg, at vi opretter vores kunder, vi holder styr på vores salgspipeline, vi kan sende tilbud direkte afsted fra Cevea og have styr på vores aktiviteter og vores kalender. Så kan vi begynde at lave vores projekt og vores opgavestyring, hvor vi holder styr på hele vores ressourceallokering. Hvem er det, der skal udføre de forskellige opgaver i det samlede projekt, og hvor er vi hen rent tidsmæssigt. Her kan vi komme med nogle prognoser i forhold til økonomi, og hele tiden holde styr på via vores rapporteringsværktøj, holde styr på økonomien løbende. Som sagt, så kan vi også registrere vores tid og udgifter på hver enkelt projekt, og kan også håndtere diverse andre bilag, der gerne skal være med i det samlede økonomiske overblik i slutningen af projektet. Så begynder vi at lave vores fakturer, hvor vi også kan håndtere de her leverandørfakturer, der kommer ind, eller vi får andre tredjepart til at håndtere dele af det, eller det kunne være produkter eller lignende. Det kan vi så også lægge på det samlede projekt, så vi har det fulde projektøkonomi i Cevea. Og vælge, hvad for noget af det, der skal viderefaktureres til vores kunde, og hvad for noget, som vi tager som en omkostning selv i vores projekt. Til sidst har det en rigtig stærk rapporteringsmotor, hvor vi kan følge op både til slut, men egentlig også løbende omkring, hvordan går det på vores projekt. Både på projektniveau, men også på brugerniveau, så de deltagere, der er i projekterne selv kan holde styr på deres tid, og hvor de er henne i forhold til det samlede projekt. Yes. Ganske kort omkring Cevea som helhed. Jamen, der er lidt over 1800 kunder, der bruger Cevea i dag, og mange af dem har rigtig mange brugere på til at styre deres projekter.
Cevea kan i dag findes i både Finland, Norge, Sverige og selvfølgelig her i Danmark. Lidt omkring kundesegmenterne, jamen det er jo selvfølgelig primært virksomheder, der har rigtig meget timeproduktion, der anvender Cevea. Så det er meget inden for konsulentverdenen, arkitektverden, ingeniører, men også marketingsfirmaer og generelt konsulentvirksomheder inden for IT og så videre. Yes. Lidt et form for proof of concept allerede før I egentlig får lov til at se systemet, men det her det er noget, vi er særdeles stolte og glade for, fordi vi tager løbende kundetilfredshedsscore, og som man kan se, så 95% af brugerne er meget, meget glade for systemet, hvilket er rigtig, rigtig højt af et software at være. 89% af vores kunder, de finder fakturering rigtig nemt i Cevea, og 88% mener faktisk, at efter de har indført Cevea som projektstyringsværktøj, så har det gjort deres arbejde markant mere effektivt. Men jeg tænker, at I skal have lov til at se systemet, i stedet for at jeg bare står her og snakker. Så jeg vil overlade ordet til Kasper, og som lige vil give en kort overflyvning omkring, hvad Cevea kan. Yes. Jo, inden Kasper han starter, så skal jeg også lige nævne, at hvis I gerne vil have jeres skærm til at være lidt større, så kan I trykke på Shift og F på samme tid, så får I det i fullscreen, eller I kan trykke i bjælken hernede under os på display, og så vælge fuld skærm. Det er sådan lidt at tænkt her i dag. Det er sådan lige kort at køre igennem livscyklusen på et projekt herinde i Cevea. Fra det indgår sådan en idé af salgsprocessen, og til det bliver faktureret ud af systemet. Det første man ser, når man kommer ind i Cevea, det er de her dashboards. De bunder nede i rapporteringsmotoren og viser egentlig sådan generelt den data, man har mest behov for at se i den rolle, man nu lige sidder i på daglig basis. De er sådan meget lige til og egentlig bare at redigere på, og man trækker indholdet ned fra rapporteringsmotoren, som jeg vil vende tilbage til i slutningen af demoen. Jeg starter med en salgsproces, og der plejer jeg også lige at benytte muligheden for lige at vise de her in-app guides, der ligger som en del af systemet. Det gør også onboarding og og generelt for nye medlemmer af systemet. Det gør det meget nemmere sådan lige at finde ud af, hvis man vil finde en eller anden feature, og man bare lige kan spørge systemet. Så kommer der de her små dialogbokse, som ligesom guider en til, hvor man skal klikke ind i systemet for at komme hen til det, man lige ønsker at finde frem til. Selvfølgelig så siger den også, hvad man skal rette på vejen igennem. Og logikken i Cevea er sådan bygget op, at alle, alle salgssager og projekter, de er hægtet op på en kunde, også med hensyn til, hvordan økonomien og rapporteringen den kører. Nu får man også et lille hjerte her, når man er kommet derhen til, hvor man gerne vil hen. Det I ser her, det er en gængs salgssag. De statuser, der er lagt op til her, er noget, man kan sætte op inde bagved i systemet, med forskellige sandsynligheder, alt efter hvor langt man er kommet i sin proces. Der er aktiviteter og så videre på kunden herinde, som man kan følge med i, hvis man samarbejder om en kundesag. Tilføje filer og links. Og man kan også oprette et tilbud direkte inden fra Cevea her. Det I ser her, det er tilbudsfanen. Man kan tilføje arbejdstyper og faste gebyrer og så videre. Men hvis det er et tilbud eller et projekt, man har kørt mange gange før, kan man også vælge at tage en skabelon direkte. Den her skabelon, den lægger lidt op til et teambaseret projekt.
hvor man kan se, at man har sine forskellige fasebeskrivelser, antal arbejdstimer, og hvad for en type arbejde, der ligger inde under den. Der kan man tilføje forskellige former for tekster osv., og man kan også vedhæfte sine salgsbetingelser osv., hvis man har behov for det. Inden man sender sit tilbud afsted, så kan man også gå ind og kigge på rentabiliteten af sit tilbud. Den kører lidt på de enhedsomkostninger, der ligger på hvad enten vare eller time, arbejdstype man har sat derinde, og hvilken enhedspris den har, og regner så marken ud på det projekt man har. I det her tilfælde 70,9%, hvilket måske også virker lidt som Disneyland for rigtig mange virksomheder. Man kan så med fordel bruge en genvej direkte fra tilbuddet til at oprette en projektplan, direkte på baggrund af, af det man har i sit tilbud. Og her vil systemet så også sige, at man skal opdatere til den rigtige fase i sin salgsproces, og den opdaterer også lige de værdier, man nu lige har, hvis de ikke er retvisende. Man har lidt forskellige muligheder for at oprette de her faser, og i det her tilfælde, der opretter jeg bare faserne sådan på baggrund af de timesatser, der er sat ind i projektet. Så har systemet inde bagved lavet de faser, jeg skal bruge på baggrund af et projekt. Det skal lige siges, det ikke er en ordre endnu. Så det vi egentlig laver lige nu, det er at gå ind og forecast vores ressourcer på vores salgssag. Her har vi projektplanen i et Gantt-chart, som mange nok kender, hvor man kan sætte, hvornår i tidslinjen ens faser skal ligge. Man kan sætte afhængigheder på, så de dynamisk flytter sig, hvis der er en fase, der skal være færdig før en anden. Estimaterne er taget direkte ud fra tilbuddet, og danner ligesom grund for, hvor mange ressourcer man kan benytte i projektet, før man er færdig. Når man skal putte ressourcer på dit projekt, kan man vælge at gøre det rollebaseret. Eller man kan gå ind og søge efter medlemmer i hele sin organisation. Da jeg er projektleder, så er jeg på som standard. Og man kan se, hvor ressourcebelagt jeg er herude til højre med de her små procentsatser. Alt efter hvad for en kontrakt jeg sidder på, om jeg sidder på 40 timer, så vil den lægge det op til, at det er 100%, hvis jeg bruger alle 40 timer i min kontrakt, eksempelvis. Når man fremsøger personer eller medlemmer i sin organisation, kan du enten søge på dem direkte. Man kan søge i afdelinger eller teams. Eller man kan filtrere på specifikke nøglepersoner i ens virksomhed. Eller efter tilgængelighed. I det her tilfælde, så vælger jeg at søge efter Hans, som er en ingeniør, som jeg lige har valgt, jeg skal bruge til min planlægningsfase i det her projekt. Man kan se her, at Hans har faktisk ikke noget at lave. Der kan jeg vælge enten at direkte tilføje arbejdstimer ude på fasen, enten via direkte timer eller procentdel af hvad der er opgivet i fasen. Eller jeg kan hurtigt allokere ressourcerne til ham, så de bliver fordelt ud over alle medlemmer, der er i gruppen. Hvis jeg ikke skal lave noget som projektleder, så kan jeg sætte mig som 0, og så vil de resterende timer blive fyldt ud over de resterende medlemmer, man har tilføjet. Man kan se hernede, at nu er Hans tilføjet til et projekt. Den figurerer lige nu som grå, hvilket vil sige, at det stadig er et salgsprojekt. Det vil det også gøre inde i det større ressourceoverblik. Men hvis jeg lige hopper tilbage i min salgsfase, og forestiller mig, at kunden har lavet en underskrift, så bliver projektet til en ordre. Man kan se lige herover, at den figurerer som en salgssag, og vi så vil ryge ned i projektkategorien, da det går til at være et aktivt projekt.
Man vil så også kunne se herinde i ressourceallokering, at den også fremgår som blå, da det nu er et aktivt projekt, som Hans i det her tilfælde, han er ressourceallokeret til. Hvis jeg så går ind i tid og udgifter, fordi nu er Hans i gang med at arbejde på projektet og skal til at registrere timer. Den gængse måde at registrere timer på, er at man trykker tilføje arbejdstimer og finder det projekt, man nu lige er ressourceallokeret på. Hvis man har flere, så kan man tilføje favoritter herinde. Og man kan egentlig bare klikke på det projekt, man vil arbejde på, og tilføje arbejdstimer direkte. Systemet supporterer også forskellige typer af overarbejdstid osv. Men fordi at den her pågældende dag ligger inden for en fase, som han er ressourceallokeret til, så vil systemet også foreslå en tidsregistrering for Hans hernede. Så jeg bare kan klikke og sige, jeg har lige arbejdet, eller Hans har lige arbejdet 6 timer i dag. Og sådan ser en ressourceallokering egentlig, eller sådan ser en tidsregistrering egentlig ud, når den er registreret ind på en fase i et projekt. Her der kan man se selvfølgelig, hvad for et projekt det er registreret til, hvor mange timer man har registreret, hvad for en fase det er på, og hvor mange timer der er tilbage af den ressource, man nu arbejder på. Hvis nu Hans han er en senior, så kan det være, at han på 6 timer har lavet en arbejdsopgave, der egentlig er 8 timer hver. Så kan jeg gå ind og sætte 8 timer til fakturering. Og måske lige skrive en lille besked eller bemærkning omkring, hvorfor at det er 8 timer og ikke kun 6. Så vil der komme den her lille note herover, der siger, at jamen, altså, han har arbejdet 6 timer, men har egentlig lagt en opgave til 8 timers fakturering. Hopper vi ind på vores demoprojekt igen her, så vil man i det her overblik over teamets produktivitet og arbejdstimer kunne se, hvor mange timer der er arbejdet på projektet. Der er også et godkendingsflow, hvis man benytter sig af sådan noget i sin virksomhed. Man kan se værdien af Hans' timer her, og man kan se procenten, altså hvor mange procent hans timer har mundet ud i fakturerbare timer. Da han har registreret 6 og egentlig har sat 8 til fakturering, så har han en fakturerbar sats på 133%. Nede i projektoverblikket, der kan man dynamisk følge med i, så snart der er registreret timer ind på et projekt, hvor langt den fase er kommet. Det symboliseres ved den mørkeblå bar, der langsomt fylder den blå bar op. Så snart der er registreret timer på et projekt, så er man egentlig klar til at sætte noget til fakturering. Og en projektleder vil bare kunne klikke direkte på opret faktura, for at oprette en faktureklade, hvor man kan se Hans' 8 timer allerede figurere. Der kunne lige så godt være fastprissatser eller flere medlemmer, der havde sat timer ind her. Men hvis projektlederen egentlig bedømmer, at i det her tilfælde Hans' 8 timer måske egentlig er 10 timer i stedet for, så kan han stadig redigere den inde på fakturaen, hvis han har rettigheder til det. Hvis man kører en organisation, hvor der er flere projektledere, der er flere projekter, så kan man gå ned her og se i sit faktureringsflow, hvor mange fakturer der er sat til udkast. Hvis man har godkendere indenover i sit faktureringsflow, så kan man måske have rettigheder til at kunne flytte den over til godkending af en manager. Der er muligheder for at sende direkte ud af systemet. Standard det er infrakturer, og man kan også sende ud på mail direkte fra systemet. Hvis Cevea er integreret til ens ERP-system eller økonomisystem, så kan man vælge at sende det derover. Og i de fleste tilfælde vil integrationen så være tovejs, så når den så er blevet bogført og betalt over i økonomisystemet, vil økonomisystemet automatisk flytte den over i betalt. Vi har vores demofakturer her.
som man så kan flytte over, hvis man vil vælge, at den er betalt. Hvis man gerne vil se et overblik over alt, hvad der er, klar til fakturering, kan man også gå ind i opret fakturer. Så kan man se projekter ud over hele organisationen, der måske har timer eller fastsatser, der er klar til at blive oprettet som fakturer. Og kan egentlig klikke flere af dem til og oprette fakturer af de status, som man nu lige har adgang til i den rolle, man nu sidder i. Man kan også planlægge sit fakturaflow, så man kan eksempelvis sætte i gang, at hver den 30. i måneden, så opretter den alle fakturer som klader, eller opretter den direkte til at blive sendt over i ens økonomisystem. Den sidste del af demoen vil jeg lige hurtigt komme hen over rapporteringsværktøjet her. Der ligger både et galleri af en masse standardrapporter, men det er faktisk ret lige til at oprette rapporter ind i systemet. Hvis vi nu lige engang leger, at vi gerne vil se vores marken per time per projektmedlem, så kan vi gå ind og kigge i kategorien tid og udgifter, arbejdstimer, arbejdstimeanalyse. Der kan man se perioden, der fremgår her. Den kan man skrue på herover. Hvis man eksempelvis gerne vil se det over de løbende 6 måneder i stedet for denne måned og sidste måned. Lige nu står den til person og sag eller projekt. Der kan man skrue på sine grupper. Hvis man i det her tilfælde er vi kun interesseret i person, så kan man fjerne sag. Så har vi alle vores personer, og de værdier, den kigger på, er timer, fakturerbare procent og værdien af timer. Men vi er på udkig efter marken per time på vores medarbejdere. Så kigger vi igennem værdierne, finder medarbejdermarken per time og tilføjer den. Så har vi medarbejdermarken per time. Hvis vi kører med målsætninger, så kan vi tilføje en målsætning på måske 1000. Og så hurtigt er det egentlig at oprette en rapport i CVR. Alle rapporter i CVR kan så eksporteres enten til Excel eller CSV-fil, hvis man for eksempel enten skal sende dem til sine kunder, redigere yderligere i dem, eller eksportere CSV op i et andet system. Så har man muligheden for det. Og man kan også dele dem med andre i organisationen, ude på de dashboard, som jeg viste i starten af demoen, enten på sit eget dashboard, eller med de roller og rettighedsbrugere, der ellers er oprettet inde i systemet. Det var sådan set demoen af CVR til sådan en kort overfladisk indflyvning. Så I må endelig stille spørgsmål i chatten, hvis I har nogen. Imens vi lige giver deltagerne lige en chance for at eventuelt komme med et spørgsmål, Kasper, kan du så gå ind i ressourceallokeringen igen og vise det her med, at noget af det, som vi jo kan i CVR, det er, at vi jo både kan kigge kortsigtet, altså på dagsbasis, hvad har vi liggende, som jeg skal håndtere i dag, men vi faktisk også kan gøre det på ugebasis, eller på månedsbasis, eller helt op på et år. Så vi har ligesom samlet overblikket et sted, hvor vi kan have et hav af filtreringsmuligheder, så du kan se, hvis du er manager for eksempel på en afdeling, så kan du egentlig se, hvad laver alle folk i min afdeling. Jeg kan også gå ind og kigge på den hver enkelte af dem, og jeg kan faktisk få lov til at gå ud og kigge helt langt ud i fremtiden, altså flere år, hvis det er fordi, at vi har nogle meget, meget lange projekter også. Vi har faktisk fået et spørgsmål her, der hedder, hvordan adskiller CVR sig fra Asana og Trello eksempelvis. Der kan man sige, at efter vores overbevisning, så er Trello og Asana rigtig fine systemer til opgavestyring
altså at vi har en eller anden mindre opgave, som vi skal løse, og når den så er løst, så kan vi give den et flueben, og så er det ligesom det. Det vi gør her i Cevea er jo, at vi bygger mere på, så det er større projekter, ikke kun enkeltstående opgaver. Vi kan sagtens have enkeltstående opgaver som en del af et projekt, men vi kan også have det store hele projekt. Derudover tilkobler vi jo hele økonomien direkte i Cevea, hvilket mig bekendt man ikke kan i Trello, at det er mere selve opgaven, du laver, hvor her der registrerer vi også vores tid, så vi får det økonomiske perspektiv med i det samlede billede. Ja, bare lige for at vise en sammenligning. Så hvis vi går ind i vores demo-projekt her, så det der jo ligger, sådan, som vi egentlig sådan tænker på den langsigtede bane af projektstyring af de her Gantt-charts, hvor man kan lægge et projekt sådan, så mange år ude i fremtiden, og nu lige har lyst med underliggende faner. Men det vi ser lidt som det, der egentlig ligger i Asana og Trello, det er, hvad vi kalder et Kanban-board, hvor man egentlig styrer individuelle opgaver sådan på et mere operationelt niveau. Dem kan man både tilføje direkte inde i Kanban-boardet, så man kender det til almen projektsamarbejde inde i projektet. Men man kan også tilføje det ude i selve Gantt-chartet herude, hvor man kan tilføje aktiviteter, som de hedder inde i Cevea-regi, af forskellige kategorier. Og få dem til at fremgå i det store overblik. Og her kan vi også nævne, at de her aktiviteter, du lige opretter nu, jamen kan jo også hænge sammen med ens Outlook-kalender, så vi ligesom har aktiviteterne på de rigtige datoer over i ens Outlook, hvis man også er vant til at kigge lidt i den en gang imellem og bruge det som sin kalender. Så de hænger sammen en til en. Ja, alle brugere af Cevea, helt ned til dem, der kunne registrere tid og og egentlig laver deres individuelle opgaver. De har et schema inde i Cevea, hvor de både har deres egen ressourceallokering, deres KPI over deadlines og privat Kanban, men der har de også en kalender, og det er den, der er synkroniseret ned med Outlook og Google Workspace, hvor man egentlig kan lægge de her aktiviteter ind direkte i kalenderen som opgaver, som så ryger ned i ens eksempelvis Outlook-kalender, hvis man ønsker det. Og man så også lige før i din projektoversigt, at der var mange forskellige farver, og det er jo netop også noget af det, vi kan, at vi kategoriserer omkring det, om det er intern arbejde, som jo ikke har det er ikke noget, vi kan sælge ud, men det har stadigvæk en omkostning, fordi at den medarbejder, der har udført arbejdet, har jo stadigvæk en eller anden form for lønomkostning i det projekt. Så vi kan ligesom kategorisere rigtig hurtigt, og dermed få det fulde overblik omkring, hvor meget bruger vi intern tid, hvor meget er fakturerbart arbejde, og hvor meget er fra tredjeparter eller leverandører og udlæg osv. Vi har fået et andet spørgsmål også omkring, om man kan bruge systemet som entreprisestyringsværktøj fra Michael. Og Michael, det er selvfølgelig noget, jeg meget gerne vil høre lidt mere omkring, hvad det er, I har behov for. Man kan sige, vi kan håndtere timer, det er det, vi er bygget til. Materialestyringen af det vil vi typisk ikke håndtere, det vil vi mere lægge over i et ERP-system. Så lidt afhængig af hvor mange materialer der gælder. Vi har mulighed for at lave vi kan godt lægge nogle fysiske produkter på, eller lave et diverse produkt, som man selv kan forklare i beskrivelsen omkring, hvad det er, og hvor mange styk det er, og hvad prisen så er. Men er det mange forskellige typer af materialer, der også skal registreres, så vil vi typisk anbefale at lægge den del i ERP-systemet. Men for selve timeregistreringen i entreprisen vil man godt kunne bruge Cevea. Cevea kommer også med en app, så man nemt kan registrere sin tid direkte fra mobilappen, så man behøver ikke at gå ind her på browseren. Det kan man altså også gøre via telefonen, selvom eller imens at man står ude
på pladsen. Ja, jeg kan lige sådan vise lidt, hvordan produkter vil figurere inde i Cevea. Altså det her, det er økonomistyringsfanen, hvor man egentlig kan se overblikket over sin økonomi i projektet og følge med i projektmarken løbende og sådan noget. Men den har også produkter, som man kan tilføje på projektet. Det er ikke i det store omfang, som Simon også korrekt siger, men man kan have enkelte produkter, der har en enhedsomkostning og en enhedspris, som man kan sætte fakturerbar enten straks, eller når en fase bliver afsluttet, eller på en dato, eller noget i den stil, som så også vil figurere inde i projektøkonomien. Og hvis man har det her, der kan man også få underleverandørfakturer og så videre, der kommer ind, hvis der er nogle eksterne, der har udført arbejde på projektet. Ja. Så vi håber, det var i hvert fald begyndelsen på et svar, Michael. Vi vil selvfølgelig meget gerne følge op med dig bagefter og høre mere omkring, hvad det er, du har behov for at se, om vi eventuelt kunne være et match. Vi har fået en enkelt mere her omkring, om der er mulighed for at begrænse adgangen og rolle i systemer, så forskellige brugere har adgang til, hvad der er relevant for dem. Ja, det er der. Der er forskellige, der er fra administrationsbrugeren, der har adgang til at se økonomirapporter og alles individuelle tidsregistreringer osv. Men man kan også begrænse det ned til eksempelvis en medarbejder, der ikke engang kan se projekter, men bare kan registrere timer. Man kan have en projektleder, der kan se sine egne projekter og ikke kan se økonomi. En, der kan se sin egen og økonomi. Eller en projektleder, der for eksempel kan se på tværs af alle projekter, der er oprettet osv. Der er ret mange muligheder for at styre de her rolleadgange og sætte dem op i nogle adgangsprofiler. Ja, vores anbefaling er jo typisk det her med at lave måske nogle medarbejdergrupper, at alle sælgere har typisk adgang til de samme ting. De kan se blandt andet inde i salg- og CRM-fanen. Man har måske ikke mulighed for at gå ned og kigge i tidsregistreringen af projektet og så videre. Så ligesom få defineret nogle grupper, der giver mening, hvor at adgangen typisk går lidt på altså er lidt ens for hver enkelt af dem. Og vi kan jo egentlig gå helt ned på et feltniveau, så sige, at jamen, du må ikke kunne se, hvad de her arbejdsomkostninger er, for eksempel, fordi det måske kan afspejle lidt i en løn på en given projektmedarbejder, men at du gerne må kunne se alt det andet. Ja, fordi som man kan se, at hvis man har fuld adgang, så kan man gå direkte ind og se omkostningen på den pågældende medarbejder. Men ja. Det vil så være et eksempel på noget, man kan filtrere fra. Det er præcis. Flere spørgsmål? Det ser ikke umiddelbart sådan ud, og hvis der kommer noget på falderebet eller her efter, jamen, så er I jo selvfølgelig også velkommen til at tage fat på os. Og generelt, hvis I gerne vil se, om det her det eventuelt kunne være et match for jer, jamen så tag endelig og giv os et kald eller send os en mail. Vi kommer også til at sende en opfølgende mail her efter webinaret, hvor der står vores kontaktoplysninger osv., og så må I endelig bare række ud. Så vil vi meget gerne tage et helt uforpligtende møde omkring Cevea og prøve at forstå jeres processer og se om vi kan være et match på et nyt projektstyringsværktøj. Så hvis der ikke var nogen spørgsmål, så vil vi bare sige mange tak for jeres tid og fortsat en rigtig god dag. Ja, og hvis I har yderligere spørgsmål, skal I også være velkommen til at sende os en mail eller ringe os op, hvis der er. Yes.